Han blev ærkebiskop, kirkens øverste mand i Norden, men han deltog også i blodige slag, førte krigsskib mod venderne og var en af de mænd, der formede Danmark med sværd i hånd. Hans navn var Absalon. Han blev født omkring 1128 i en af landets mest magtfulde familier. Faren var stormanden Asari fra Hvideslægten, og i hjemmet voksede også en anden dreng op, Valdemar, den senere konge. De to voksede op som brødre, og det skulle få enorm betydning for Danmark. For da borgerkrigene rasede i midten af 1100-tallet, stod Absalon ikke på sidelinjen. Han støttede Valdemar i kampen om magten mod Knud og Svend, og da Valdemar blev enekonge i 1157, rykkede Absalon med op. Kort efter blev han biskop i Roskilde. Men Absalon var ikke en almindelig biskop. Han bar ikke kun kors, han bar også sværd. Sammen med sin bror, krigeren Esbern Snare, ledte han togter mod venderne syd for Østersøen. De danske flåder angreb borge, brændte byer og udvidede kongemagten. Absalon blev hurtigt kongens vigtigste rådgiver. Han var både strateg, politiker og kirkeleder på én gang. Og i 1177 nåede han toppen, da han blev ærkebiskop i Lund, den højeste kirkelige post i hele Norden. Alligevel stoppede han ikke med at forme riget. På Sjællands østkyst lod han opføre en borg på Slotsholmen. Det lille handelssted voksede omkring borgen. Det blev begyndelsen på København. Da Absalon døde i 1201, havde han været med til at samle Danmark efter borgerkrig, udvide riget og styrke kongemagten. Han var både kirkens mand og kongens kriger, og måske netop derfor står han stadig som en af middelalderens mest magtfulde danskere.